Hej, mit navn er Morten. Jeg arbejder som skolefritidskoordinator, også i daglig tale kaldet SFK'er, for Sønderborg Ungdomsskole. Når jeg arbejder som SFK'er, så arbejder jeg med de unge, møder dem på gangene på skolen. Vores primære fokus er at danne relationer med de unge mennesker. På den måde kan vi bygge bro imellem skolen, fritid og hjem. Vores fokus ligger også med de elever, som ikke er uddannelsesparate, hvor vi arbejder sammen med uddannelsesvejlederne og med skolelærerne. Hvis de unge mennesker nu ikke skulle være i trivsel, enten i skolen, i hjemmet eller måske deres fritidsaktivitet, så har vi mulighed for at gå ind og arbejde med det. Rundt i vores kommune der har vi 11 aftenfritidsklubber, som er styret af ungdomsskolen og timelønnede medarbejdere. Vi er så heldige, at som skolefritidskoordinator, at vi hver især har vores egen klub, hvor vi er klubansvarlige. Det betyder, at vi på tværs kan flette de unge, så de får nogle sociale relationer på tværs af klubberne. Det giver et større sammenhold i hele kommunen. Vi har også 3 værsteder i Sønderborg Kommune. Vi har et ved Stemaparken, og vi har et ved Nørrejer, og så har vi det ved Klovermarken. Og de 3 værsteder, de tager børn ind som en form for klub, hvor de, dem, som bor i området, er velkomne til at besøge os derude. Og vi har åbent 3-4 gange i ugen. Vores arbejdsopgaver er utrolig brede. Det er faktisk stort set aldrig det samme dag, man kommer på arbejde til. Samtidig med alle de andre spændende ting, vi laver, der er vi også med på ungdomsskolens hold og ture. Det kunne være ture, som for eksempel Blå Mandag, når man skal konfirmeres rundt i kommunen, så er der stort set altid en skolefritidskoordinator, der tager med. Jeg glæder mig til Blå Mandag! Som skolefritidskoordinator arbejder vi også med de unge i fritiden. Det vil sige, at der er tiltag som løbehold, hvor man kan deltage efter skole. Som skolefritidskoordinator er vi alle sammen tilknyttet en skole. Det betyder, at vi har et bredt lokalkendskab. Det betyder også, at hvis der er en træner, der har en konkret udfordring med et barn, så er der ikke ret langt til, at træneren kan gribe telefonen, tage fat i os, og vi kan finde en løsning på problemet. Jeg elsker bare at være på skolen, og især i frikvartererne, for der møder man virkelig de unge, og der kan man tale om, hvordan deres dag har været, og hvordan de har det generelt. Det er en af de der fede ting ved at arbejde som skolefritidskoordinator. Som skolefritidskoordinator har vi mulighed for i vores arbejde at dyrke vores egne interesser sammen med de unge. Det skaber en bedre energi til de unge, og vi kommer også tættere på og får en stærkere relation blandt hinanden. Som skolefritidskoordinator har vi også et tæt samarbejde med vores SSP-konsulenter. Det kan være, hvis der har været udfordringer i en klasse, hvor der er delt op i pigegrupper eller drengegrupper, men man gerne vil have dem til at være mere mixet. Vi har en bred samarbejdspalette, som består i at være samarbejdspartner med skolelærerne, skoleledere, vores ugevejleder, børn- og unge-teamet. Derudover deltager vi også i netværksmøder og konsultative møder. Selvom vi arbejder på tværs og i samarbejde med rigtig mange, så er vi stadigvæk de unges advokater. Det er os, der skal sørge for at være med til, at de unge de trives og få dem fra mistrivsel til trivsel. Skolefritidskoordinatorerne samarbejder med rigtig mange forskellige mennesker for at få det bedste frem i de unges hverdag, for at få dem med i den bedst mulige trivsel. Vi samarbejder med alle, der er omkring, forældre, trænere, lærere, alle mulige, hvad man kan komme i tanke om, som er i en unges liv. Vi kan hjælpe de unge med samtaler, vi kan hjælpe dem med fritidsplads, vi kan hjælpe dem med fritidsjob og rigtig mange andre ting, der gør, at de unge mennesker kommer i den bedst mulige trivsel. For det er det, vi gerne vil. Skabe hele, stærke mennesker. Som vi plejer at sige, det er kun fantasien, der sætter grænser. Vi glæder os til at se dig.